ですね、今正面はいいね。Jeg tror, at jeg har fået øjenbetændelse. Igen. Tilstanden starter typisk med rødme, kløe og at øjnene vander til. Øjnene er klistret om morgenen. Det ligner snot. Jeg havde øjenbetændelse for et par uger siden. Jeg puttede antibiotiske øjendrupper i 3 gange om dagen i 7 dage. En lille hvid tube med gule bogstaver. Det kan også være, at mine øjne bare løber i vand lidt oftere, end de plejer, og at det egentlig slet ikke er øjenbetændelse, jeg har. Jeg havde jo også ørebetændelse i sidste måned. Ørebetændelse vises ofte med intens kløe og ubehag, rød og hævet hud i øregangen kan hæve op, hvilket kan give dig dårligere hørelse, kanalisemi, cirkularis til... En fest spurgte Victor, om han måtte komme med hjem til mig. Det er så lang tid siden, vi har været sammen, Eva, siger han. Og jeg kan lave pandekager til os, når vi vågner, Eva. Han kyssede mig, jeg kløede mig i øret. Det var hævet op, da min far hentede og spurgte, om det var okay, at vi bare satte Victor af hos sig selv. Mit øre gør så ondt, siger jeg. Næste morgen stod jeg tidligt op og stillede mig i kø ved min læge klokken 7:45. Du har betændelse i øregangen, siger min læge. Dryp øret 2 gange dagligt i 5 til 7 dage med ciprofloxacin. Jeg har været syg ret ofte her på det sidste. Jeg havde feber i februar, ondt i halsen i oktober. Jeg skulle testes for klamydia 2 gange. Kroppens temperatur styres af termoregulatorisk center i hjernen, byld, svulst eller fremmedlæme, svive, vandladning samt udflåd fra urinrød. Klamydia er den hyppigste seksuelt overførte sygdom i Danmark. I marts gjorde min mave meget ondt en mandag aften. Lige pludselig jeg lagde mig på gulvet på mit toilet. Efter cirka 13 minutter kaldte jeg på min mor. Kør mig på sygehuset, mor. Der var 3 andre i venteværelset. Lægen trykkede på min mave og sagde, at jeg nok havde haft en cyste på min æggestok, der var sprunget. En sprunget cyste er ufarligt, men meget smertefuldt, og man bør kontakte lægen med henblik på en gynækologisk undersøgelse. Er din menstruation meget uregelmæssig, spørger min læge, så kunne det være polycystisk ovariesyndrom. Ved polycystisk ovariesyndrom er der ægblære i æggestokkene, manglende eller sparsomme menstruationer kan forekomme, kan forårsage barnløshed. Men det er jo nok ikke det, eller det kunne også være endometriose, siger min læge. Det hyppigste symptom på endometriose er stærke smerter med menstruationen. Kvinden kan have sværere ved at blive gravid. Kvinden kan have sværere ved at blive gravid. Sygehuset kan sige bip, klik og knirkelyd. Min krop kan sige kvække, knase, fløjte, grønte, hamre og tudelyder. Jeg har hverken klamydia eller børn. Ufrivillig barnløshed. Jeg kan lægge mig på gulvet på mit toilet. Jeg kan google endometriose. Jeg kan krasse, klø, klamydia, indsprøjtning med antibiotika. Det er alt sammen diagnoser, der er meget svære at stille, siger min læge. Bip, klik, knirkelyd. Min veninde havde klamydia i øjet. De troede, det var øjenbetændelse. Så gav de hende øjendrupper, der slet ikke virkede, for i virkeligheden var det jo ikke øjenbetændelse, men Danmarks hyppigste seksuelt overførte sygdom. Jeg bestiller en ultralydsscanning til dig, siger min læge. Vedvarende smerter i underlivet. Egentlig vil jeg jo slet ikke have børn. Lidelser i æggestokkene. Jeg siger altid, at jeg slet ikke vil have børn. Bugehinden bliver omdannet til livmoder, slimvæv, og så vil jeg være ufrivilligt barnløs, frivilligt barnløs, ufrivilligt frivilligt barnløs. Og egentlig vil jeg aldrig finde ud af, om det var fordi jeg havde ubeskyttet sex, da jeg var 18, en syste, der sprang, om jeg bare blev født med ovariesyndrom eller slimhindevæv uden for livmoder. Så kan jeg ligge lige så meget jeg vil på gulvet på mit toilet og have ondt i maven mandag aften, for jeg kan aldrig få de børn, jeg ikke vil have, men der er vel ikke noget, der er værre end øjenbetændelse, rødme, kløe, øjnene vender til, klistret, når du vågner om morgenen. Min læge siger, der er ikke så meget, vi kan gøre lige nu, men jeg kan give dig nogle p-piller til at starte med.